Så er det blevet onsdag. Jeg er tilbage på min pind igen, og jeg har siddet og taget nogle dagbogsnoter til mig selv, og vendt det om og lavet bus til dig. Og i dag, den her onsdag, der handler det om at tale lidt om, hvorfor det er så vigtigt, at du er egoistisk. Der er rigtig mange, der sådan undervejs i det her selvkærlighedstræningsoparbejde, der spørger mig, jamen Mette, er det ikke sådan virkelig egoistisk, det du lærer mig? Og hvor jeg siger, jo, det er det. Og hvor de siger, det er jo en dårlig ting, og hvor jeg så siger, nej, det er det ikke. Men vi er trænet i, at vi ikke må være egoistiske. Vi er simpelthen sådan en hel kultur, et helt samfund, der har lært, at når man stiller sig selv først, mærker efter, hvordan man har det, kommunikerer, hvordan man egentlig føler, så er man for meget og tror, man er noget osv. Og det resulterer i, at vi bliver så sådan en flok af mennesker, der ikke har holdninger, ikke har følelser, ikke mærker noget, og ikke smiler, eller ikke græder, eller ikke noget, fordi vi er ligesom sådan numb, eller vi har næsten bare muted os selv, fordi jeg skal ikke fylde, eller jeg skal ikke tage pladsen, eller jeg skal ikke. Og i det der bliver du slidt, der bliver du ked af det, og der bliver du pissirriteret på dem, der tager pladsen. Du kan via det her arbejde, og det jeg så gerne vil lære dig, det er, at du kan blive hende, du gerne vil være, eller ham, du gerne vil være. Fordi du er det allerede, men du dæmper dig selv, fordi at der er så mange, der har modstand på at være egoistiske og være dem, de er, og træde ud i deres lys og træde ud i deres storhed. Og ja, så opdager vi dig. Og ja, så ser vi, hvem du er. Og ja, så kan vi også pege fingre af dig og sige, at du er for meget. Men du skaber dit liv. Så når du arbejder oppefra, så er du faktisk nødt til at tage stilling til, om du tør det, fordi det kræver noget mod. Det kræver lidt mod at ture og vågne, vide, hvad det er, man gerne vil have, gå ud og pege på det, og så blive opdaget, fordi andre de så siger, gjorde hun bare det, eller stillede hun så bare der, så sagde hun bare nej tak, eller ja tak, hold da op, hvem tror hun er? Jamen, jeg tror, jeg er mig, og jeg er i gang med at skabe mit eget liv, og du må meget gerne komme med på den her vogn, fordi der er faktisk ret fedt at være, fordi vi bliver ikke slidte, og smilet er lidt mere ægte, og energien er lidt højere, og der er bare fedt oppefra, fordi udsigten er bedre. Men du må også godt være med og være sur og muted og numme. Og så kan man sige, at der er jo grader af alting, sådan en voldsom egoisme, hvor man bare vil have, og de andre er nogle idioter, og man altid skal komme først, og man altid skal vinde. Det er måske ikke den egoisme, eller det er ikke den egoisme, jeg prædiker for. Det her, det er den selvkærlige egoisme, den egoisme, der gør, at du faktisk bliver næstekærlig ved at være egoistisk. Fordi når du giver til dig, og du kommer i overskud, så har du så meget at give til andre. Du bliver en vanvittig stor inspiration. Det andet sted, der overgår du ingenting, fordi du er taget, du har givet, der er ikke mere at skyde med. Så derfor, i en selvkærlig, i en næstekærlig egoisme, vil jeg gerne have, at du går ud i dag. Den her onsdag, og grabber dagen og gør den til din, og tager det, du vil have fra den, fordi du skaber det, du vil have, sådan at du kommer i overskud, sådan at du har noget at give til alle dem omkring dig. Det synes jeg er mega sejt og cool, og alt andet end underligt og irriterende og frastødende. Jeg synes, det er så inspirerende. Skal vi ikke være dem i dag, den her onsdag, der går ud og tager dagen og stiller os der, hvor vi har det godt med os, og får skabt det, vi har brug for, så vi har noget at give til dem, der er omkring os. Det vil jeg. Jeg håber, at du har lyst til at komme med.